Hej. Haha, mit navn er Jerry McLaren, og det er mit rigtige udseende. Se nu, hvis der er mit øje. Og nu har jeg en næse. Men bare så I ved det. Hvis I ved, hvordan jeg ser ud, så vil jeg udslette jorden. Ja, det er den planet til højre fra mig, ikke? Ja, den side, hvor man tunge peger. Delete. Hvem er det? Hej du, hvor du ved det, jorden er altså til venstre for dig. Er den? Hvorfor? Ja, hallo, prøv lige at kigge. Ja, okay. Og ja. Er det? Ja, hvorfor har du egentlig en bums på næsen? Det er min næse. Nå, men vil du have pizza eller ej? Ja. Med hvilken smag? Jordnød. Det kan man ikke få længere. Så udsletter jeg jorden. Der er pistachienød? Ja. Nej, det er der udgået. Vi har chilipølser, kaninpølser Ja. og røvhul. Alt. Det kommer til at koste ekstra. Jamen, jeg tager da bare pengene fra jorden. Det kan du ikke. Så betaler jeg med guldvarer. Ja, det kan du heller ikke, for jorden har samlet alle penge til at kunne købe et kæmpe maskinvåben rumvæsen til at udslette dig. Det peger mod dig lige nu. Jo, det gør. Nå, men hvad var det så, du skulle have? Ved jeg ikke. Okay. Farvel. Til dig, der ringer. Og hvad griner han af? Farvel. Jeg ser tegnefilm. Hvad? Jeg ser tegnefilm. Okay, farvel.